stop you crying, it's a sign of the time. Jeg er vokset op i en håndboldhal. Welcome to the final show. Hele min familie har spillet håndbold. De har været der til alle mine kampe, både når jeg er vundet og tabt. De har rejst med mig verden rundt for at se mig spille. Min familie har lært mig at træne hårdt for at nå mine mål. At give mig 100% i alt, hvad jeg gør. Hjemme i Skive tager jeg stadig op i hallen og skyder på mål med min far. Jeg scorer på ham hver gang. Min familie betyder alt for mig. Støtten fra dem har bragt mig, hvor jeg er i dag.